og velkommen til Syv og Slimet Hjørne. Er det slimet, gutter? Det er slimet. Ja. Kan det blive mere slimet? Ah, det kan da godt, men det er mere med Max efterhånden. Okay. Nå. Så, vil du lige gå ud, jeg skal? Vil du ikke ud? Jo. Så vi kan se i dag, så er der lidt forskel på de tidligere afsnit. I dag, der har vi simpelthen fået to medværter med. Giv dem lige en hånd. Ja. Vil I lige præsentere jer selv, gutter? Jo. Ja. Jeg hedder Thomas, og til dagligt, der er jeg altså klassekammerater med Andreas, og nu er vi som sov for det slimede hjørne. Hvad er dit kaldenavn? Mit kaldenavn det er Stig. Ja, Stig. Ja. Og hvad med dig, Mara? Jo. Ja, du fik jeg sagt det, men hvad? Mara Støller Drangvar, det er mit fulde navn. Jeg er klassekammerater med de her tre, der sidder på min højre side her. De har basser. En basser her, ikke? Og så kaldnavn, det må vel være den af Maller. Det var den. Og som I kender også, det er Dot Knold, og det er Tubi. Så ja, Dot Knold og Tubi. Ja. Så ja, det her det blev et interessant afsnit, så vil du lige ud med et indslag? Ja, altså jeg har altså mit sædvanlige indslag, og det ved de rutinerede seere godt, hvad er. Det er, at jeg skal lave en post-it note med et stykke fra Berlebiblen. Så det vil jeg lige lægge ud med, hvis vi lige finder et stykke fra Berlebiblen, som jeg skal skrive ned og op. Så kan du lige interviewe de to gutter, vi har med i dag. Fint nok. Vil du ikke finde et stykke i Berlebiblen selv, og så skrive? Jo, det gør jeg. Så hopper jeg lige ud her. Så vil jeg lige spørge jer, hvad fik jeg til gerne, vil du være med i afsnittet? Men jeg så jo dig, når jeg sidder og redigerer jeres afsnit i går. Ja. Jeg synes, det er så super interessant, så tænkte jeg, lad os da prøve den. Ja, det var varmt. Ja. Altså, hvad var det? Ved du hvad, jeg synes fandme, det er så slimet. Det er så fucking slimmer og noget, og jeg synes bare, det er så fucking insane, altså. Ja, det er... Det er bare min passion, det her. Ja, det er slimmet. Det er kraftedeme slimmet. Men jeg tænkte, jeg har fundet en, der kunne måske være meget sjov at have med, ikke? Jo. Det er... Shui Hua Piao Piao Fei Fing Xiao Xiao Xie Ling Yi Ping Tang Mao. Ja. Shui Piao Piao Shui Fing Lao Lao. Er det ikke god? Den er valid, som vi vil sige. Ja, den er valid. Vil I ikke lige forklare lidt om, hvad vi har lavet sidste time? Det er nemlig lidt interessant. Måske hvad vi netop har lavet, som vi ikke burde have lavet. En iskold start. Jo, jeg kan godt starte. Hold kæft, mand. Amina, som sædvanligt. Det er fucked up. Vi kan fandme ikke finde rundt. Ej, det er ikke så godt. Vi starter med at lave en jordprøve. Det går helt galt. Lokalet er gasset. Vi kan ikke finde op og ned, og der begynder at komme heppekort og andet sådan. Sådan der. Daglig er mine team, ikke? Ja. Det er ikke så godt. Det er faktisk virkelig ikke så godt. Jeg kommer også til at smadre 10-3.000 kroner, fordi jeg rystede den for hårdt. Det er fucking skørt. Men heldigvis, så kan det hele kan fikses med gaffet. Ja. Så ja, gaffet er jo faktisk ret vigtigt. Eller noget slim. Eller noget slim, og det er jo derfor, vi er hændet i det slimede hjørne. Ja. Så ja. Så det er varmt. Og nu forbereder vi så på at have historie i sidste time, så det bliver kraftet. Nej, det er kæmpe hjert. Det er virkelig varmt. Må jeg høre om noget? Har I nogensinde brugt nogle af jeres instrumenter, eller de her instrumenter til nogle af jeres slimede afsnit? Vi slutter altid af med en drum og sådan en der, og vi kører altid lidt af hver på hver instrument. Ja, okay. Det lyder interessant. Ja. Ja, det er jo noget af det, der får vores seer til at komme igennem. Måske. Ja, jeg har ikke. Ej, det er ordentligt. Nå, det er bare ordentligt. Ja, hvad var du ved at sige? Jeg siger, det kan være, at to særlige gæster i dag skal lave en speciel feature i slutningen. Det kan være, at vi kan lave en fællessang med dig. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Åh, hvor er det dag. Nu vil jeg lige forklare lidt om mewing streaken. Så det. Hvad skal sige, at mine børn mewer ikke? Nej, men vi er begyndt på historiens længste mewing streak. Og det begynder i dag. Så hvis I derude vil mew lidt med, også når I sover, for det er 24-7, så begynder mew nu. Velkommen, jeg er klar med post-it noten. Det er varmt. Lad os give ham en hånd. Nu sker det. Du sætter post-it noten op. Og vi kan se her. Jeg har selvfølgelig skrevet den i den forkerte retning. Så læser jeg den lige højt her. Shui hua piao piao. Bei fing xiao xiao.
Xing Li Yi Ping Tang Mao Shui Shui Piao Piao Shui Bing Lao Lao. Ja, det er varmt, det er varmt, det er varmt. Det må jeg fandme sige. Det vil jeg så sige. Der er fandme styr på det her noget. Hvorfor må vi ikke sidde med bunkerne, så vi kan? Ja, meningen er faktisk, at vi skal sidde med mix, men vi glemmer bare, at det virker jo ikke. Hvor er der ikke også en... Nu kan vi bare bruge det. Der er flere mix rundt omkring os. Vi kan da tage en mix og se, hvad der sker. Er det ikke sådan, vi siger det? Jo, det er sådan, vi siger det. Okay, mit indslag nu. Jeg vil gerne lave den indslag mere, hvis det er okay, Gullum. Det er, at vi har jo snakket og funderet lidt over livet og snakket lidt om, om vi gerne vil lave en Berles musikskole og rytmeklasse. Fordi som I har set på afsnittet, så er vi nogle rytmiske fyre, og vi har fandme forstand på det, møg. Så vi har godt nok ikke fået nogen medlemmer endnu, og der er ikke nogen, der har skrevet til os eller kontaktet os på, på vores mail, som hedder... info@gmail.com. Præcis. Så, men tilbud står stadig ved magt, og hvis I har lyst til at lave rytmiske lege med Dort, Komi, A.K.A. Stig, og Marla og mig, så skal jeg så bare skrive på Dort. Yrtbog@gmail.com. Jeg slutter på. Ja. Du. Nå ja. Må jeg låne den pludselig? Jeg har ikke set fuld nogle gange. Der er ikke nogen derude. Hvis der var nogen derude, så var de kommet ind. Jeg ved, når der er de her små indslag her med, hvor vi bliver lidt forvirret, så er det fordi, der er tekniske fejl udenfor. Tekniske fejl? Ja. Ja, altså det er jo proppen, muligvis, som vi er bange for. Han er også nævnt i verden. Han dunker lidt, simpelthen. Kan vi lige få nogle ord ind på ham? Han er proppen. Ja, lad os starte med en ydre personkarakteristik. Åh oh, ja, der er masser at fortælle dig i hvert fald. Jeg elsker dig nu. Nej, det var der ikke. Han har historiens længste bulk. Og det er ikke bare en lille bulk, det er en dirty bulk. Der går også rygt om, han tidligere i sin karriere, inden han blev politidspedal, han havde været bager. Ja, præcis. Det var de vildeste år. Jeg hører, han laver nogle rigtig gode bager-style. Ja, præcis. Og bager til pedal, det er noget af et karriereskift. Han er jo lidt madglad, ikke? Det kan man vist godt sige. Altså hvis vi lige skal lave sådan en visualisering af Dort, eller af proppens mave, så er det sådan en størrelse der. Ej, det er større. Og han er lavere end os. Det er sådan en størrelse der. Det er voldsomt. Og hvis man skulle gætte på en BMI, så ligger vi nok på de 30. For han er lav, mand. Jamen, jeg har faktisk gået og tænkt på noget, Gudu. Ja. Har I nogensinde lavet en slimet hjørneafsnit, hvor I gik rundt inde i den der... Gangel? Ja. Ej, desværre, nej, det ville vi meget gerne have gjort. Det kan være en subspecial. Men det ville vi meget gerne have gjort. Problemet er bare, at vi ikke har nøglen til de gange. Nej. Så den dag, vi finder ud af, hvordan vi kommer derind, så vil det være det første, vi gør, det er, at vi åbner op, og vi går rundt. Vi kender jo gangene ud af en efterhånden, fordi der var en periode, hvor de var åbne. Og der rendte vi jo rundt ud af en. Jeg tror, vi har nogle klip fremme. Vi er rutineret fra gangen. Og så vil jeg også høre, her i fremtiden, når der er jo ikke så lang tid, til vi går ud her i klasse. Nej. Hvor har I tænkt jer at optage det slimede hjørne? Enten så har vi tænkt os bare at gå herned igen, selvom vi går på skolen med. Det har vi snakket om. Det var godt fuldt slimede. Ja, så har vi tænkt os at lave sådan en kopi af vores matematiklærer, Saminas nøgle, og så låse os ind. Ja. Og så det burde de. Ja, så enten bliver det her, eller også bliver det et eller andet mukken sted ude i verden. Ja, vi skal starte kirken igen. Ja, det var nemlig det snakkede vi også om i slutningen i sidste afsnit. Ja, jeg har egentlig også et spørgsmål. Jeg har også et spørgsmål til kanalen her. Ja. Har I egentlig nogen planer om at udvide jeres platform? Altså, kunne det være en idé at starte på Spotify en dag, for eksempel? Og få nogle flere seere på den måde? Altså, vi har noget content, som jeg bare venter for at komme med, som vil være meget passende til TikTok. Nogle videoer, hvor vi laver nogle mukkende ting og så videre, sådan et kort, short form. Så det kan godt være, at vi kommer til at udvide til TikTok. Spotify, det ved jeg nu ikke helt, fordi vi har ikke lavet så meget musik, sådan en enkelt sang. Men det kan godt være, at vi finder på det. En podcast nemlig. Altså, de her podcasts her, de fungerer jo også lidt bedre, men det kan godt være, at vi skulle tænke på det. Det var faktisk en god idé. Ja, det var faktisk godt indslag, det der. Det var det. Fordi, altså, vi får en del visninger på YouTube. Vi er nået over de 16.000, tror jeg. Efterhånden. Men vi vil gerne have lidt større skub, fordi vi har så kun 37. Ja, og lige rundt til vores til editeren derude. Hvis der er nogen, der kan zoome ind på det, der er lige skidt der, så gør han det. Prøv lige gerne at zoome ind. Jeg skal zoome til. Er det
Den der trommestik, der ligger der. Kan du ikke lige stikke med den? Den her? Ja. Vi kan lave en alkohol special en dag. Vi gør det, når han på tikkøb. Hjemmebrygge hummus. Ja! Skriv lige ned i kommentar, hvis I gerne vil have hjemmebrygge hummus i fremtiden. Eventuelt vil vi se, når vi laver den nede i fysik-kemi måske. Mm. Præcis. Ja, det er vores hummuspartikler, de der jordpartikler der. Vi snakkede også om i går, nu er jeg bare for træning. At vi måske vil lave vores egen kefir, som er sådan en type yoghurt, og vi skaber det i madkundskab, hvis vi kunne få Martin med til det. Det ved jeg ikke. Vi har en rimelig sindssygbrygning her der. Det vil jeg altså. Vi har en rimelig based madkundskabslærer her på skolen, som er rimelig cool, og han tillader det meste, så vi tænker, vi godt kunne få lov til at lave sur mælk op og sammen. Hvad med en hvidløgsdressing? Det kunne vi også godt tænke. Ja, det kunne vi også godt. Det ville faktisk være fedt nok. Ja, ja, altså det kunne det da. Det ville lukke godt for gangen. Det var nu, hvis vi lige bliver nødt til at give lidt kort, så... En basse, der ligger heroppe bagved. Kan vi sige selv, hvor den er? Shit. Hvad er det? Ja, det er sgu da et kit. Nej, det har jeg sgu da heller ikke sige. Der er sgu da... Der er sgu da... Sigurd slimede hjørner og alt muligt deromme. Ja, ja. Det er jo noget special, men så vil det proppe. Vi må hellere lade den stå som en trofæ, ikke? Det er jo faktisk det. Det var den pæneste guitar, vi kunne finde hernede, men de har alle sammen, alle de guitarer, der er hernede, der har de en ting til fælles. Der mangler en streng. Og det er den midterstreng, eller den yderste streng, det er vildt. Vi er proppens fingre, der skal være plads til det. Når proppen er, han kører sin finger ind over guitaren, så river han dem over. Ja, det er det. Ja. Nu ved jeg jo, I bruger en masse tid hernede i kælderen. Ja. Jeg har faktisk gået med en lille mistanke om, at mens proppen ikke kunne bo i sit eget hus, når det har været renoveret, ja. Han måske har sovet her. Ja. Er det noget, altså, I ved nærmere? Altså, det er faktisk også noget, jeg har haft tanker og frygter om, fordi at, ofte har der været låst hernede, når vi så er kommet om dagen. Så jeg kunne godt forestille mig, at han måske sover hernede om natten, eller har sovet hernede om natten, og så har låst sig, når han er slået op. Ah, okay. Han er sikkert meget glad for, at vi har fået det sådan sat lidt i skat, fordi inden vi kom herned, var der virkelig rodet. Det var der altså, så det er blevet bedre, end det var før. Men det var da ikke jer, der gjorde det i stand, gjorde det? Eller hvad? Jo, det har jeg faktisk gjort, og det har jeg gjort to gange, fordi inden sommerferien... Du gjorde det på et kort frikvarter, faktisk. Det er det. Inden sommerferien, så... Kort frikvarter. Hvad var det, hvor de opbrudte i? Ja, vi var for et kort. Ej, det var ikke kort, det var langt. Jamen, vi brugte kun en halv. Gør vi det, men men så kan man jo stille og roligt sige, at I har været produktive. Det kan man godt sige. I har ikke over for en sofa nu? Jo, det har vi faktisk. Og vi har det ude fra Berlekirken. Nej, jeg har faktisk dagens penge, okay? Dagens penge. I ved, der har jeg hørt rygter om, der er under den der Røde Kors. Mm. Ja. Jeg har bare et lille indslag her, okay? Mm. Jeg kender en frivillig, der arbejder derovre, så jeg kender beløbet, der er blevet solgt for mig. Mm. Så lige have et gæt for jer alle sammen. Den første dag, den åbnede, det må være i lørdags. Hvad tror I beløbet, der er blevet solgt for jer? Mm. Jeg skal lige sige, Røde Kors, den ligger på Kongevejen. Lige over for Shangri-La, den gamle Shangri-La, der nu er en sushi fra den. Der. Må vi høre første bud? 115.000. Ja, Thomas. 75.000. Ja. Ja, jeg siger 65.000. I kan sige altså med en lidt langt fra, det skal være højere. Højere? Ja, så var det prøv igen, prøv igen. Jamen, I prøv igen. 175.000. 225.000. 212.500. Det rigtige svar er, kan vi få en trommevirvel? 75.000. Hvor mange penge? Nej, hvad tror I, der er blevet solgt for i kategorien? Undertøj og nattøj? 25k. Jeg siger 35k. 100 stabile. Stabile 70 kroner. Nej. Hey, hej for det. Hej. Det er 70 kroner er sindssygt. Det er mange penge, når man tænker over det. Det er nok til en kebab, så det er... Jeg har set 100 stabile 1000, der lige har været. Undertøj. Men tror du, det er? Brugt jo undertøj på, altså. Altså, det er faktisk lidt fuck ting, hvis det er en brugt butik. Altså, brugt undertøj, det tror jeg ikke går så varmt. Det er lidt skørt, ikke? Det er faktisk købt for brugte underbukser. Hvorfor er det noget? Men apropos noget med overnat hernede, så er Jubia, at vi har faktisk snakket om i en lang periode nu, at vi på et tidspunkt er overnat hernede fra en torsdag til en fredag, så tager vi nogle store luftmadrasser eller et eller andet, måske et telt eller whatever hernede, og så overnatter vi hernede efter alarmerne begynder udenfor, så kan vi ikke komme ud hernede, og så overnatter vi. Okay, jeg tror ikke, vi får sovet så meget. Der er vel ikke alarm hernede? Ja, nej, ude på gangen er der alarm, og de går i gang. Det kunne være helt sygt, ikke? Jeg har altid synes, det var fucking sjovt, ikke? Det kunne være, altså prøv at overveje, hvor fucking grinerne det vil. Også bare den adrenalin, man får. I skulle være velkommen. Ja. Altså,
Altså det er virkelig risky. Det vil være fucking risky, men det skal være velkommen. Altså vi... Hvad altså egentlig, hvad er der så risky ved det? Det er det indbrud. Det er indbrud, så vi risikerer at få en plet på straffetesten. Måske vi skal teste det først med et eller andet med, hvad vil jeg tage en drone herned, og så køre det rundt og se, om det aktiverer alarmerne udenfor om natten. Altså den slags, så vi kan se, om der er sikkert herinde. Ja, det er korrekt. Det er en plan. Men vi har ikke sensor derom i hvert fald. Det er nogle... Nej, det er ikke sensor. Det er en røgalarm, er det ikke? Ja, en røgalarm. Ja. Så ja. Ja. Altså, er det kun jer to, der er værter, eller jeg forstår ikke, at Villas manager... Ville primært værter, ikke? Men Axel har været vært hernede, Nora har været vært hernede, Villas har været vært hernede, og Dinos har været vært hernede. Er det dem, der har featured, eller? Ja, de har været værter, okay. Og featured, ikke? Og så manageren har været featured en gang også. Mm. Det var også et genialt afsnit. Mm. Det er altså nogle store navne der, som mig og Marius, vi kan altså være stolte af at feature her. Det er det. Hvad er jeg siger? Vi har også med at få fat i Joe Biden, Tobias Rahim. Rasmus Paludan. Er det jeres mål? Og Xi Jinping. Er det jeres mål? Xi Jinping? Ja, Xi Jinping. Hvem fuck er Xi Jinping? Kinas præsident. Det kunne altså være ramt. Så hvis I kender nogen af dem, så må I altså gerne skrive til dem derude. Xi Jinping og Joe Biden i samme måde. Den her lukker kanel eller sådan noget. Det kan ikke nu. Ej, det kan jeg simpelthen lidt beskrevet. Det kunne faktisk godt være. Jeg fik en åbenbaring, ikke op? Hvad nu der hedder, vi snakkede lige om alle de der mennesker, der har været med hernede. Og så kom vi til at tænke på, vi har jo lige nu en væg, hvor vi fylder post-it notes på med quotes. Nå. Tænkte på, at vi kunne tage nogle billeder af dem, der var her hver gang. Så, og så printe dem ud, og så sætte dem på væggen. Det ville være klæd. Det ville være sådan. Så har vi sådan nogle billedrækker, hvor vi har Komi og Maler og manageren og Nora og alle, der har været med. Så kan vi hente her. Det er meget spændende. Så, aktion. Bare sæt det her, Gunnar. Helt surret. Don't knold her i gang med det helt store derovre. Kan jeg ikke? Jamen, hej, velkommen til Frederik Lindberg. Jeg har et spørgsmål. Ja, der lå vi lige og pakkede os godt ind der. Fedt, mand. Det har været IT. Så vi tager op proppen ude på gangen. Ja. Hvad med det? Hvad med et live-afsnit? Har I nogensinde overvejet det? Jo, vi har kørt live-afsnit en gang. Ja, der har vi. I har også været med i en live-syn før. Jeg har ikke været featured, men I har været med i en på et tidspunkt. Tiden går fandme hurtigt, når man sidder her nede i det slimede hjørne. Det er allerede i gang 25 minutter. Det har vi. Altså, det var frikvarteret. Jeg ved ikke med afsnit. Nej, det er altså, vi pumper kvalitetskontent ud. Præcis. Det gør vi altså. Det gør vi. Og vi har jo også lige noget, vi skal have gjort, før vi slutter det her afsnit. Vi skal lige spille lidt musik. Det er det. Og i dag, der er vi jo ikke bare, vi er ikke bare dårlige. Vi er fire mennesker. Så vi har så rigtig mange mennesker i dag, der kan spille på instrumenter. Så vi får ikke ud til jeres position. Jo, der er nogen, der kan tage trummen. Jeg skal tage. Jeg tager guitar. Som sagt, skriv altid til os derude, hvis I har nogle spørgsmål, og hvis I gerne vil blive featured, så tager vi også gerne imod. Hvad tror I, så har vi sådan en, hvor jeg bare lige kan huske
Tak for at se jer.